Vild med vand holdt et lidt specielt nytårsarrangement. Her kunne man blandt andet komme en tur i en sauna, hvis man var frisk nok til at hoppe ud i det kolde vand. Vi fik også en snak med to af dem, som var modige nok til at hoppe ud i det kolde vand. Er I nogle af dem, der har været ude og bade her i dag? Og repræsenterer I den her vinterbaderklub, eller hvordan? Ja, det har vi da. Altså, vi synes, det er lækkert at vinterbade. Vi synes, vi får noget ud af det sådan i løbet af resten af året. Og ja, man kan vel godt sige, at vi repræsenterer den på en måde. Er det noget, I startede på nu her? Det er skide koldt, er det ikke? Det er helt vildt koldt, men altså, det har gået igennem et år. Vi har været hernede faktisk hver nytårsaften. Og så har det været lidt sjovt, at det lige er sket, at der så er kommet en sauna hernede også. Så det er en tradition, vi har ført videre gennem det her vinterbadning. Så er I vel nogle af de badere, der stemmer for, at der skal være en permanent sauna her på marinaen? Helt sikkert. Det kunne være rigtig lækkert. Ja, det kunne være virkelig lækkert. Altså. Det synes jeg virkelig, vi har brug for. Også fordi vi er nogle stykker, der godt kunne tænke os det. Altså. Så der er ligesom et grundlag for det. Ja, men det er jo ikke klart. Altså, I står her uden alt for meget tøj på. Det er en smule koldt, er det ikke? Man kan godt sige, at man fryser lidt, altså. Man får lidt gåsehud og sådan. Men altså, når man kommer hjem igen, og man tør op, så er det faktisk ret nok at have været ude. Så det giver måske et lille kick og lige komme i vandet en tur? Ja, så det er jo dejligt at komme ind i saunaen igen, hvis det bliver således, at der er sådan en. Men hvor mange er I egentlig her i Middelfart? Altså, jeg har set nogle stykker være ude og bade en gang imellem. Altså, hvor mange vi er? Ja. Det man kan se i dag, der tror jeg, der er for eksempel rigtig mange, der viser interesse for det. Hvad var det? Vi var 60-70 stykker? 60-70 stykker, vi var i løbet af i dag. Så det er da en del. Jeg har set folk stå herude, ikke også, og klæde om ind i bilen, og så løbe ud og bade, og så hjem igen. Ikke? Det ville være lidt federe, hvis jeg havde en sauna, og måske et lille hus, man kunne socialisere. Jamen, vi har jo faktisk den der, hvad er det? Ikke særlig permanente sauna, altså, som vi lige har i dag. Jeg tror, det er derfor, der er kommet lidt flere, men altså, ellers så plejer vi da også at socialisere lidt, men det er meget begrænset, fordi vi sådan trænger til varmen, og vi skal hjem igen. Så måske et lille tip til byrådet, at en lille sauna, det ville være meget godt herude. Ja, det er i hvert fald allerede ved at blive lidt for koldt nu. Ja, det ville være en super idé. I skal tak, så må I have en god nytårsaften. Ja, i lige måde. Jo, tak i lige måde. Udover der var sat sauna op, så kunne man også få sig lidt at spise, og vores borgmester var også mødt op for at holde en tale. Men vi fik også en snak med Søren, som er formand for en af de helt store foreninger ude på marinaen, nemlig Middelfart Sejlklub. Søren, I er jo mødt nogle stykker herude, og det er nytårsaften, og hvad går det her ud på? Altså, det er jo en pendant til sommerens havnens dag, som Vild med Vandudvalget laver, hvor vi nu har lavet en slags, hvad skal man kalde det, nytårskur her, hvor vi skal have en tur i vandet og i sauna og ud at se om afprøve vinterbaderens glæder, kan man sige. Og jeg ved, at det her det er jo en af de der projekter, som kommunen lægger lidt vægt på, og der skal investeres nogle penge herude. Er det vinterbaderne? Er det også? Det har jeg hørt, det er nogle af dem, man tager lidt hensyn til. Altså, der er jo mange ting i det projekt. Det er blandt andet også vinterbadning, altså mulighed for at lave vinterbadning, ikke også? Og forhåbentlig en mulighed for at komme i sauna, ligesom vi har stillet en sauna op her i dag, ikke også? Så med de nye udbygningsplaner, eller de nye planer for marinaen, der er jo blandt andet tænkt på et hus herude på Molen, som skulle være en slags foreningernes hus, hvor man blandt andet vil lave nogle badefaciliteter. Også vinterbadning, men selvfølgelig også sommer. Ikke? Jeg kan jo i hvert fald høre på dem, der holder af den der sport af at hoppe i vandet, når det er meget koldt. De vil virkelig gerne have en sauna jo. Jo, altså nu, de er jo meget seje. I dag er de ikke så seje, for der går de altså de fleste ind i saunaen først, men normalt er der jo ikke en sauna, der tager det, altså det kolde gys, kan man sige. Jeg har set folk sidde og klæde om i bilen, og lige ud, og så hjem igen. Ja, det er meget fint, og der er rigtig, rigtig mange, synes jeg. De kom helt fra Fredericia, og så det er meget godt, rigtig godt. Det er jo ikke sådan helt besluttet endnu, hvad der skal ske med havnen. Det er i hvert fald ikke sådan helt fastlagt endnu. Kan du fortælle lidt om, hvad er dine egne forhåbninger om området herude? Altså, det er jo svært. Mine egne forhåbninger, jamen, det ved jeg ikke rigtigt, altså, hvordan jeg skal beskrive det. Men der er jo lavet en plan, som jeg selv har været medinddraget i, og sammen med en masse andre mennesker, ikke også? Og den har været meget lang tid undervejs. Så egentlig er den da, den er forholdsvis seriøs, synes jeg. Altså, og den er kommet langt,
Om det så lige er den, der bliver til den rigtige lokalplan, det er så en anden side af sagen, men der ligger mange gode tanker i den, ikke også? Og det er klart, der ligger også mange gode diskussioner i den, om det skal være det ene, eller om det skal være det andet, eller det tredje, af forskellige slags, ikke? Altså, og det er det, der man tager fat på nu, har vi lige hørt vores borgmester sige, fordi han har jo været hernede i dag og byde velkommen og lige give en meget kort orientering, men fint nok, ikke også, at sætte nogle datoer på, hvornår sker hvad, ikke? 30. januar, hvor man kan komme til offentlig høring og diskutere det her. Selve planen, ikke lokalplanen, men den plan, der ligger nu her, som ligesom, hvor man har sat lidt billeder og lidt ord på, hvad er det egentlig, man vil hernede, ikke også? Forventer du, at du repræsenterer, kan man sige, en del, en stor del, du er formand for sejlklubben. Forventer du en stor diskussion om det her? Jeg forventer i hvert fald, at der bliver en diskussion. Det tror jeg ikke, man kan undgå, fordi det er jo et område, som har været, det er brugt af sejlere. Det er jo, skal man sige, jeg tror, at der er mange sejlere, der ligesom siger, det er vores område, ikke også? Og det er det jo også på mange måder, ikke også? Altså, fordi der er jo en økonomi i det her, som blandt andet sejlerne er med til at bidrage med, ikke også? Men det er, altså, jeg har det fint med, at der sker andet end det her. Det, vi laver her i dag, som hedder Vild med Vand, går i sig selv ud på, og har egentlig ikke noget at gøre med hvad hedder det, Middelfart Kommunes planer om marinaen. Men det går ud på, at vi gerne vil bruge marinaområderne i Danmark til andet end at være en hvad skal vi sige, parkeringsplads for sejlbåde. Eller så I også selv inden over det der med, at der må godt ske noget andet. Altså jeg ved, sejlere, der er nogle faciliteter, dem vil I gerne have. Og de er jo i princippet, men man vil godt trække folk ind fra byen af. Jeg er helt sikker på, at altså, de fleste sejlere er også indstillet på at have en god havn. Ikke også? Og jeg, efter min mening, så tror jeg, at vi får en god havn på den måde her. Som sagt, så får vi også nogle diskussioner sikkert, men jeg er sikker på, at det munder ud i en bedre marina, for at sige det sådan. Det tror jeg. Så man kan sige, at sejlklubben, altså i marinaen her, I er sådan positivt stemt om. Altså, man kan jo ikke være utilfreds med, at der skal bruges nogle penge i ens havn, men sådan ideen i det, det er I tilfreds med? Altså overordnet set er jeg sikker på, at langt de fleste har en fornuftig indstilling til det her. Altså, at hvis man skyder så forholdsvis mange penge i det, så bør der kunne komme noget godt ud af det. Og specielt, så synes jeg også, det lyder på vores borgmester, og jeg er helt sikker på, at han mener det, og at politikerne mener det, at vi skal komme til ord på den rigtige måde, faktisk. Ikke? Og have de muligheder, som vi har brug for, simpelthen. Og det får vi blandt andet den 30. januar. Ikke? Så det er et af de møder, vi selv møder op til, så bliver det spændende at se, hvor meget slagsmål der bliver, eller om det bare er sådan, folk falder ind og bliver enige. Jamen, altså, det er spændende. Altså, jeg er jo formand for Middelfart Sejlklub, og det er nogle af sejlerne herude, ikke? Og der er jo andre foreninger, der er også sejlere, der ikke er medlem af foreninger, så der er jo masser af indfaldsvinkler til det her, ikke også? Altså, det må vi se, hvad der sker, faktisk, ikke? Det bliver spændende, ikke? Du må have et rigtig godt nytår, Søren, og vi ses så til det første, kan man kalde det, borgermøde. Ja, det gør vi garanteret. 30. januar. Det er i orden. Tak.